Hej alle sammen, og velkommen til Gør det selv idéer, og også velkommen til en ny mønstervejledning. I dag vil jeg vise jer det her meget søde hullemønster. Det synes jeg vil være helt perfekt til foråret. Du kan se den her variation her, hvor jeg har brugt halvstangsmasker, og så et V-mønster, hvor jeg også har brugt halvstangsmasker. Det er et meget nemt projekt, og du skifter bare mellem V- og halvstangsmasker for hver række. Og her kan du se V-formerne, som springer en række over. Og nu skal jeg nok vise jer, hvordan jeg lavede det. Her har vi så garnet. Det er Twist Yarn fra Teddy. Det er 50 gram, 55 meter langt. Og det kostede 1,45 €. Og materialet er 100% polyester. Og fordi der er nogle meget stærke kontrastfarver, er det helt perfekt til den her vejledningsvideo. De anbefaler en hægtenål på 4,5. Men jeg har valgt at bruge min på størrelse 6. Jeg har prøvet det før, og det går virkelig godt med den her størrelse. Nu prøver jeg lige at finde begyndelsen her inde fra midten. Det er lige lidt besværligt. Det yderste er lidt mere gråt og hvidt, men indersiden her kan du se er en mørkerød. Jeg kan se orange, røde og gule. Og vi starter her med den her orange farve. Altså nogle virkelig flotte farver med nogle gode kontraster. Nå, men lad os bare se at komme i gang. Og vi starter med et antal på 3, og så tilføjer vi så 2 senere hen for højden. Og for mit vedkommende er det altså 12 luftmasker. Så 3 gange 4. Plus 2 for højden, altså 14 i alt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Så det er altså vores base, og så skal vi så have 2 til for højden. Så springer vi så de første 2 masker over, vi lige lavede for højden, og går så ind i den tredje maske fra hæklenålen, og resten af den her række, der laver vi bare halvstangsmasker. Så du trækker igennem den tredje maske og trækker sig igennem alle på en gang. Og vi fortsætter på den her måde hele vejen igennem. Husk altid at springe 2 masker over. Sådan. Det er altså vores base. Så fortsætter vi så med det her mønster. Og i den næste række med det her mønster, der starter vi med 2 luftmasker og vender om. Så springer vi så 1 luftmaske over, og så starter vi så med V-mønstret. Og her bruger vi også halvstangsmasker. Så en halvstangsmaske og en luftmaske. Og så en halvstangsmaske til. Og de går alle sammen ind i den samme maske. Så springer vi så de næste 2 masker fra den forrige række over, og fortsætter med det samme mønster som før. Halvstangsmaske, luftmaske og så en halvstangsmaske til. Alt sammen ind i den samme maske. Spring så 2 over igen og gentager så det samme. Halvstangsmaske, luftmaske og halvstangsmaske. Og nu kan du allerede begynde at se mønstret. Og spring igen 2 over, og så er vi faktisk nået til den anden ende. Og her fortsætter vi på samme måde med halvstangsmaske, luftmaske og halvstangsmaske. Og så er vi så færdige med den første række. Den næste række, der starter vi så med 2 luftmasker for højden og vender. Så fortsætter vi så nærmest bagvendt. Her går vi så ind i hver maske i stedet for. Og for hver maske, vi ser, der laver vi så en halvstangsmaske. Jeg skal lige have fat i noget mere garn. Det er lige lidt rodet. Og så fortsætter vi.
så som sagt er den her række bare halvstangsmasker hele vejen igennem. Og så er vi næsten nået til den anden ende. Og nu kan du virkelig begynde at se forskellen mellem de to rækker. Her i V-rækken, du kan se de fire V'er. Du kan se de 3-4 stykker, vi lavede i begyndelsen. Og du kan også virkelig se de forskellige små huller. Og vi fortsætter med endnu en halsstangsmaske, og så to luftmasker for højden. Og så vender vi det om, og nu starter vi så med V-mønstret. Så halsstangsmaske, og en luftmaske, og en halsstangsmaske til. Så springer vi to over, og så en V-form igen. Og en halsstangsmaske, luftmaske og halsstangsmaske. Og spring igen to masker over. Og fortsæt på den samme måde igen. Spring igen to over. Og så er vi næsten igen nået til den anden ende. Og vi gør det lige en gang til, og så er vi så færdige med den her række. Jeg hækler lige lidt videre, og så vender jeg snarest tilbage. Hej, så er jeg her igen. Du kan se, at det er blevet meget større, og du kan også se, at farverne har ændret sig. Og her kan du se de lille hullemønster, vi har. Og jeg synes, den her farveovergang også er virkelig flot. Og hullerne, kan du se, er i hver anden række. Og det er jo fordi, vi skiftede om på selve mønstret i hver række. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide det her projekt. Brug ind i kommentarsektionen og fortæl mig, hvad I synes om det. Husk at give os en thumbs up og tryk ned på subscribe-knappen. Og så håber jeg, at vi snart ses igen. Hej hej!